Og Mikkel, fantastiske fyre. Bolle! Mikkel! Og en anonym en. Alright. Og Mikkel, han kører på sådan en der. Det gør sådan nok. Og jeg kører på sådan en der. Jeg kan lige lade det her. Og Bolle, han kører på en cykel. Den kan stejle. Og Mikkel, du må ikke med det andet! Mikkel, du skal ud i skoven og skide optakt. Jeg kan lade den her. Jeg kan lige lade den her. Jeg kan lave den selv. Oh shit. Jeg kan køre bare langs. Tjek. Prøv at se på det. Du må godt bestemme noget. Der er Mikkel igen. Og der er skidt i skoven. Og nu kører de fandme for helvede. Og er fyldt, hva'? Nu kører vi. Er du klar på? Jeg fryser af mine fingre. Og der er nu en bil igen. Okay, nu kører vi. Er du klar? Jeg kører. Polle, du skal køre på din cykel. Jo. Okay. 3, 2, 1. Go! Okay, vi er klar til take off. Okay, så er vi klar igen. Kommer noget med bil igen. Og så er vi klar igen. 2 sekunder. Så er vi klar. Og ready to take off. Kommer noget med bil igen. Den kører. Den kører den anden vej, altså. Han kører fandme ikke. Så må vi lige vente lidt igen. Okay, i højre side har vi Jakob. Og i venstre side Polle. Han skal lige holde plads. Og så er vi ready to take off. Var der mere, jeg skal sige, Polle? Okay. 1, 2, 1, go! Ja, når jeg siger go, skal du køre. Og der er Mikkel. Han skal køre på bordet. Se, det går hurtigt, ikke? Det er farligt. Jeg skal også med. Vent lidt. Vi er efter Mikkel. Jeg kører lige galt. Jeg er efter Mikkel. For satan i helvede. Det går.